ting, man kan være med til at lave. Man kan godt være IT-nørd alligevel. Man kan godt være med i medieforskning. Man kan godt lave frikvartersaktiviteter. Man kan godt, selvom man ikke skulle komme i elevrådet. Det bliver spændende at se, hvem så er der kommer i elevrådet. Men først skal jeg nemlig efter aftale med det gamle elevråd sige farvel til dem. Og det gør jeg på den her måde, at har en lille ting her. Og så har jeg sådan en fin en til dem, der har siddet i elevrådet, der står tak. En helt særlig indsats i fællesskabet i forbindelse med arbejdet i vores elevråd. Den her, den er til Frode i 6. og Ida i 6. Og de er nede i hallen sammen med de andre 6. klasse fra Ældredomsskolen. Så den får de af mig, når jeg ser dem. Jeg tror, de kan. Så tager vi 4. plads, der vil jeg gerne se Maria og Magnus. Så tager vi 4. plads, der vil jeg gerne se Maria og Magnus. Mads og Rasmus. Oliver og Elias fra Lund.
Yeah.